Og her på kl. 14, der har Salle gang i håndmaskinen fra Hysten. Det er over i landet over. Vi er hen inden nede ved byen. I gavlen, der kan man se den store dampmaskine, der trak saven og sådan noget i sin tid ud fra Hysten savværk. Så hvis man kan se den i gang, så skal man bare gå derned. Det er lige ude på rågen og så ned i den første ende af laden dernede.